Hej alle sammen. Nu er det lige bagefter, at jeg har et af alt det her kattemad. Nu kan vi godt se, hvad vi skal. Nu skal vi æde det på Umme. Hej. Du er 15, ikke? Hvor fanden ved du det for? Hvad er det, du sidder og spiser? Det gør det. Det gør det med. Ej, det er kattemad, det der. Er det fucking mærkeligt, eller hvad? Ja. Ej, bror sidder og spiser kattemad. Hvad? Spis det. Hvad? Spis det. Okay. Det må Hej. Kattemad. Nej, det er kattemad. Bro, æd det. Hej. Hallo bror, hvad laver du? Jeg spiser kattemad, hvis du ikke kan se det. Jeg vent bror, jeg skal lige fikse noget lyd her. Ja, nu kan jeg. Jeg skal lige have en aftensnack, det er sådan noget kattemad, det her. Det er lækker bror, jeg spiser det selv, det er gode proteiner. Hvad er der? Jeg sagde, du ikke kunne selv spise det. Så er der ikke noget galt i det. Men der står sgu da på bunden af Jeg den. spiser det selv. Det står på bunden, det står under den. Det smager godt. Det smager menneskemad. Jeg har også en med fiskesmag. Den smager sådan lidt af fisse, hvis man er til at slikke det, altså. Ja, altså, den har det også med fisesmag. Så derfor er det top. Hej, jeg får mig lige en aftensnack. Er det fucking kattemad? Ja. Er det kattemad? Ja. Skal jeg sluge? Nej! Nej! Hvad for smag er det? Kylling. Det er sådan en kat. Jeg har flere varianter. Nej, det skal du ikke spise. Det her det er fisk. Det skal du ikke spise. Jeg vil gerne have, at du lader være med at spise det. Du skal ikke spise det. Vi skal ikke ind. Er det leverpostej eller? Nej, det er kattemad. Kattemad? Ja. No way. Skal jeg? Gør det. Skal jeg sluge? Jeg slutte. Ej, føj. Kan du gætte, hvad det er? Kan du gætte, hvad det er? Tørfoder. Det er kattemad. Hvad fuck Spiser kattemad. Fy for helvede. Skal jeg sluge det? Nej, det er fucking mærkeligt. Skal jeg proppe det i munden? Nej, fy for helvede. Skal du se mig, der propper kattemad i fjeset? Ja. Skulle jeg? Laver du? Nej, det er køkt det der. Skal jeg æde det så? Fuck. Gør det lige. Jeg har ikke meget af det. Det vil du da se. Ja. Min navl. Ja. Nej. Jeg prøver det ind i, eller hvad jeg lige nu er på det. Ja. Så kig dog. Nej. Hvad? Det var en klam bød, det der. Er det fucking kattemad, eller Ja, det er det. eller hvad det er? Det er kattemad. Nå, Borgs, du spiser det. Kattemad. If. Skulle man? Ja.
Du gætter med. Nej, jeg synes ikke kattemad. Er det kattemad eller leverpostej, bror? Det gætter med. Ja. Ej, tag en bid. 1 til 10. Okay. Tag en bid. 1 til 10. Nej. Ej, Jeg har gjort det flere gange. bare har valgt at gå på Ome med kattemad. Ej, du kan ikke stå og trolle sådan der. Sådan bare have den fremme uden at tage en bid. Okay, 1 til... Ej. Hvor meget keder du? Hvor meget keder du dig, bror? I er med på en YouTube-video, hvis I ikke ved det. Hvor mange followers har du? 3 eller sådan noget. Hvor fedt. Ej, hvad kommer YouTube-videoen til at hedde? Et eller andet mongolgasp. Ej, fuck, hvor fedt. Kan du andet tisse, mand? Okay. Ej, Du stift et stykke. en bang, bror. Hvorfor? Ej, du er nasty, jo. Ej, du er nasty. Har du hjerneskade? Ja. Prøv lige at spise det. Ej. Hvor lækkert. Har du nogle venner? Har du nogle venner? Har du brækket dig på bukserne, bror? Nej. Har du skidt? Det kan det med. Fanden, føj for helvede. Hvad fanden fejler? Prøv at lægge rejse. Prøv at brække dig, bror. Nej. Hvad fanden fejler du? Galt. Jeg kan da godt se. Hvad fanden har du ad for helvede? Altså, hvorfor fanden har han kattemad på bukserne? Hvad fanden er det der? Er det kattemad? Ja. Det er det. Hvad fanden har du det på bukserne? Jeg har også testet. For det her subspecial, så er det bare...